Ja, men altså, hvis der kommer en bonus. Dream big. Ja. Ja, altså vi tager det, det er en bonus, gutter. Den kan, altså, nogle gange så kan den her, hvis du får mange wilds i starten. Kom så med wilds her, gutter. Kom nu. Kom så. Ja, vi skal have nogle wild lines. Ja. Nu begynder wild lines'ene at komme, det er flot. Kom så. Lidt flere wilds. Kom nu. Ja. 5 spins tilbage her. Kan vi lige få lidt flere wilds, gutter? Lidt hype i chatten her. Kom nu. Ja. Ja. Okay, wild line nu. Guaranteed hver gang. Kom så, gutter. Er det 400 kroner per spin? Minimum. Kom nu. Kom nu, gutter. Den kan godt spytte nu. Kom så. 3 spins tilbage her. Ja tak, gutter. Det er kæmpe call. Hvem er det, der kalder det? Hvem er det, der kalder den? Oh my god, gutter. Oh my god, 2000 på det. Oh my god, gutter. 2.500 her, 2.500. Oh my god, er det skal vi have et full wild på sidste her, gutter? 3.500 her, kom nu her med nogle wilds på sidste. Full wild. Oh my god. Det tager vi, gutter. 15.000, gutter.